FCK holdt liv i gulddrømmene med en sen scoring mod FC Midtjylland, mens Brøndby de missede en oplagt mulighed for at trække fra. Det er tæt i toppen, og kampen om at blive i Superligaen, den spidser altså også til i bunden. Velkommen til verdens lækreste Superliga, hvor at, vi i dag skal sende lidt røg afsted mod dem, som ikke har gjort det så godt, men også en masse kærlighed til dem, som har her i sidste runde. Som altid kan jeg sige velkommen til dig, Benjamin Lander. Også, hvad hedder det, i dag uden Paranormal på trøjen. Fornøjelse. Ja, lige måde. Til gengæld kan jeg se, apropos at have det samme tøj på, du har ikke taget din Medina t-shirt af siden koncerten i fredags. Det er godt set. Ja. Det er godt set, den har svært med at komme ud af. Og velkommen til dig, også chefredaktør for Tipsbladet, Allan Olsen. Tak for det. Og som altid, så starter vi programmet med at sende en masse kærlighed afsted ned langs klubberne i Superligaen. Benjamin, vil du ikke starte ugens crush? Jo, men jeg måtte jo ændre det. Der kommer det virkelig frem af marginaliteten, ikke? Jeg er jo herinde i går. Internettet er nede hjemme hos mig, så jeg må jo herinde på kontoret. Og sidder sammen med glimrende Jakob Kuvang i øvrigt, der ser Superliga-fodbold. Og jeg er ret hurtigt til, allerede da han scorer det forrygende mål, til 2-1 at skrive. Der er jo Osorio crush. Men altså, der er chefredaktøren, han er iskold. Han møder ind i morges og skriver, jeg har også Osorio. Og så må jeg bøje mig. Det er jo der, hvor man får chefredaktøren. Sådan er det. Så jeg går med en gammel kending, men de skal ikke snydes for opmærksomheden, især ikke nu, hvor de er blevet døbt røvsyge, og jeg ved ikke hvad. Randers Lona gør det igen. Vinder på en bøvlet udebane i Vejle, og for første gang i 11 år har Randers nu vundet 3 forårskampe i træk. Wow. Armin altså. Ubehageligt hold for Benjamin Lander. Ubehageligt hold at skulle møde som nummer 3 i Superligaen, siger jeg bare. Det er et helt andet hold, vi har fået at se i forhold til dem, der spillede efteråret. Og kæmpe, hvad skal vi sige, genoprejsning for Rasmus Bertelsen, som jo starter, da han bliver cheftræner i Randers, jo har virkelig en bumpet start. De slutter dårligt sidste år, starter dårligt i år. Men han har virkelig fået strammet tøjlerne på det der Randershold og fået nogle spændende spillere, og det er ikke røvsyge Randers mere. Den må Bøjsen, hvis lige revurdere. Jeg skulle sige, tror du, Allan, at vi kan tage noget af kadoen herinde på tipsbladet for at have sendt lidt røg afsted mod dem, som de har taget godt imod? Ja, lad os da bare gøre det. Det var i hvert fald voldsomt pikeret over det. Så måske har det alligevel sat sig lidt hos dem og sagt, nej, det er vi ikke. Vi kan godt spille fodbold, og det er de jo bevist nu. Det må man sige. Og vi var jo ved det. Allan, dit crush, Osorio. Ja. Kan jeg sætte nogle ord på det, ikke? Men det er jo bare så sjældent, at man ser sådan et mål, som Osorio han banker ind. Altså havde det været i golfsproget, så var det jo en stinger. Altså sådan en, som bare bliver ved med at stige og stige og stige. Altså ikke der havde været net i det der tag, så var den jo bare fortsat ud på heden. Det er den ene ting. Vanvittigt lækkert mål. Jeg synes også bare, han er en lækker fodboldspiller, fordi hans boldbehandling ser sådan virkelig lejende lidt ud. Det er så meget naturligt for ham at lave også assisten til det første mål, så der er også noget output. Amravende assist. Virkelig god assist. Så der er også noget output på det faktisk. Så han er jo bare sådan en spiller, hvor jeg tænker, okay, ham vil jeg gerne tage på stadion for at se. Og sådan nogle skal vi have mange af i Superligaen. Han er rigtig, rigtig god i går. Har 5 mand-mand-dueller over FCK-spillere, vinder dem alle 5. Og Steinlein siger det også. Thomas Berg siger det også efter kampen, det er det bedste, vi har set frem indtil videre. Jeg er spændt på, om det bliver til mere end 7 kampe for FC Midtjylland herfra, eller om der er nogen, som altså, det der er spændende ved ham, det er, altså, det er jo et af Midtjyllands største indkøb. 40 millioner kroner har de givet for ham, men altså, det virker som en rigtig, rigtig god investering. Altså, det her kan sagtens være en 150 millioner kroner, 200 millioner kroner spiller, hvis han udvikler sig i det tempo, som de forventer, fordi der er så meget potentiale. Og der var jo også Premier League-klubber, der var interesseret i ham dengang Midtjylland signede ham, så vi sad jo alle sammen sådan lidt tilbage, okay, det er godt hentet det her. Virkelig. Og så var der sådan en som Arturo Vidal, den chilenske superstjerne, der var ude og sige, okay, hvad skal han i Midtjylland? Altså, hvorfor? Men det kan vi vel bare være glade for i virkeligheden, gutter, at vi har så lækker en spiller. Måske på årets guldhold, fordi at, de kunne jo, kan man sige, have taget lidt yderligere afstand til FC København i går, hvis de altså ikke havde scoret til sidst på et straffespark, og vi har faktisk et klip med fra en fyr i Midtjylland. En fyr i FC Midtjylland, fik jeg sagt, men det er Thomas Skov, vi altså har et klip med herfra. Han satte nemlig nogle ord på det her straffespark i overtiden. Og
man ser på det spark eller den berøring, der er på, bag på hælen af Lerager, så synes jeg, det er helt okay, at der bliver dømt straffe. Jeg hæfter mig dog ved, at de samme eksperter, som i sidste uge, synes det var helt på månen og nærmest en skandale, at der blev dømt straffespark til Cho i AGF. De synes, at situationen i aftes her mod FCK, jeg synes, de to situationer er meget, meget sammenlignelige. Og der er det helt åbenlyst, at der er straffespark. Men det var der altså ikke i sidste uge i samme situation, så det kan man så tænke lidt over. Benjamin! Jeg har ikke mange venner i Herning i forvejen, og det kan godt være, at jeg skyder mig selv i foden nu. Men jeg synes ikke, det ligner. Jeg synes heller ikke, det ligner. Dygtige Jan Carlsen, der jo også skriver klummer på tipsbladet. Fantastisk fodboldfaglig mand, fantastisk bedømmer, har haft mig mange gange. Han skriver i sin klumme, det er under niveau, hvad vi forventer af Superligaen med det straffe i Herning. Det i går, altså tæt på at lære, at jeg skal spille med træben resten af foråret, fordi han er decideret for sparket hælen af. Så den tror jeg måske vil skade, selvom jeg anerkender, at Thomas siger, straffesparket er rigtigt. Den skal han trods alt have. Ja. Ah, men altså ja, fordi du er jo gammel dommer, Benjamin, så det tænker jeg godt, vi kan tage for gode varer i virkeligheden. Og det er en perfekt mand at have til at kommentere på sådan en klip her. Men var det fortjent, gutter, at de kommer afsted med et point derfra? FC København. Ja, altså det synes jeg faktisk, det er. FCK spiller ikke nogen dårlige kamp, og de har deres chancer. Sådan en som Lerager har jo et hav af chancer, for eksempel, og han skal i hvert fald score på 1-2 af dem. Så jeg synes, de er med. Men det var altså en kamp, der kunne gå begge veje. Men jeg vil så sige, jeg synes, det er tåbeligt, at Midtjylland ikke lukker ballet. Altså, du fører 2-1 mod FCK, der er, jeg ved ikke, et par minutter igen. Den skal jo køres hjem, og skal man ikke lave sådan en åndssvagt straffespark. Det er urutineret af en ellers rutineret spiller som Joel Andersen. Ja, men altså, for os kan man sige, der er det jo bare skønt, fordi det forbliver tæt i toppen, og det får han altså også sat lidt ord på her, hvordan det er at se med FC Midtjylland briller. Det er da fint, at det er da mega spændende i hvert fald. Det er da ikke det, men jeg vil da hellere kuse den sikkert hjem, end at ligge side om side med Brøndby og med FCK inden for en eller anden form for rækkevidde på nuværende tidspunkt. Hvad siger I? Er vi egentlig glade, når man sidder og kigger på Superligaen fra et pænt perspektiv? Jo, og vi kan få FC Nordsjælland 6 point efter i aften, hvis de vinder El Plastico over på Jysk Park. Man kan også sige, at FCK tabte i går 9 point op, Brøndby Midtjylland mødes indbyrdes næste runde. Det havde været, det havde ikke været game over, men det havde godt nok været det omvendte af Lyngbys Great Escape. Det havde været den helt store ophentning for FCK. De er stadigvæk i en position, hvor jeg synes, de er klart efter Brøndby og Midtjylland. Hvis man tager bookmakernes guldbarometer, så at sige, så hedder den 39 til både Brøndby og Midtjylland, 19 til FCK, og så er der så cirka 3-4% tilbage til Nordsjælland. Så de er langt efter og skal virkelig, altså der er ikke råd til at kvære sig, slet ikke mod Silkeborg og AGF. De skal virkelig også håbe på en deler i Brøndby FCM. Og det, der er svært for FCK, det er jo, at de skal hente to hold. Det er jo ikke bare 6 point op til et hold. Så og når Brøndby og Midtjylland mødes, det skal de gøre 2 gange endnu, så bliver der uddelt point der. Så man kan sige, det er meget, meget, meget svært for FCK at skulle hente begge hold i den her sæson. Vi får sendt et par lærerstrege afsted efter både lidt hold og spiller i Superligaen. Hvis du skal komme med et breakup den her uge, Allan? Jamen det er lærer. Altså først så vil jeg lige tage hatten af for de positioner, han bringer sig i. Altså at han på den position, han spiller midtbanen, kommer til 5 chancer mod Midtjylland. Det er jo vanvittigt flot, og han er vanvittigt god til at ryge i feltet på de rigtige tidspunkter. Men man skal afslutte det bedre, og det bliver allermest. Jamen, de er tosset, det ligger ikke rigtig til. Jo, kom så. Ja. Ah, så cola. Den han har, som Løssel redder inde på stregen, og vi skal ikke tale målteknologi lige nu, men han begynder at juble. Altså, inden bolden har passeret stregen, som han så aldrig gjorde, hvorfor bliver han ikke ude ved sin position og er klar på den retur, som Løssel giver? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Han nægter jo at sparke. Altså, man kan sådan se, at han nærmest sådan siger, jeg har ikke tænkt mig at sparke turen ind for den bold derinde. Det er helt grotesk. Altså, det minder mig om en cykelrytter, du ved, med armene op 2 meter før stregen, og så bliver han lige overhældet. Lige overhældet. Altså,
det skal han gøre bedre, det der. Og næste gang, så bliver man altså på sin plads, indtil man ser, at bolden den har slået på streg. Ja, det var lidt halv pinlig fadese, vi så der. Benjamin, hvad har du set i den her runde, du tænker, det har jeg ikke lyst til at se igen? Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at se det igen, men jeg synes, at det, vi efterhånden i mange runder i træk nu har vidnet et fald fra tinderne fra Nicolai Wallis. Tipsbad havde talt med ham i den forgangne uge, hvor man ligesom så, hvor grælt det stod til med Wallis i forhold til efterårs topscorer sammen med Alexander Lind. Profil, jeg skal komme efter dig, skal jeg. Nu taler vi altså en mand, der har haft et skud inden for rammen de sidste 8 kampe. Men samtidig synes jeg også, det er sjovt at se, at Brøndby spiller ham mindre. Altså de sidste 3 kampe, der har Wallis modtaget bolden 25 gange i snit per kamp. Det er altså mod sæsongennemsnit på 39. Så man kan sagtens sige Øve og Wallis og sådan noget, men det handler også om, at Brøndby skaber et rum til ham, som gør, at han ligesom kan blive god. Men jeg synes, det har været bemærkelsesværdigt at se, hvor meget han er faldet. Han får den dog ikke alene. Fordi, jeg er lige nu til at knytte en kommentar til, ude på din hjemmebane i Lyngby. Ja. Der havde vi... Overraskende, vi skal forbi der. Ja, det er ikke Lyngby, men det er det gæstende hold. Vi kommer tilbage til ham senere, okay, i Swiper-ligaen. Ja. Vil jeg sige. Er du overbevist om? Det er jeg ret overbevist om, okay, ja. Men, jeg får det altid lidt stramt, når nogen insinuerer, at dommerne er kommet for at gøre noget andet, end det, de er bestilt til, nemlig at være upartiske. Jeg hørte det selv et par gange, i øvrigt også i Hvidovre, jeg ved ikke, om det er en ting, men der kom Per Nielsen som cheftræner hen og sagde efter en kamp i pokalen mod Roskilde, tak for kampen, nå, så fik du det, som du gerne ville have det. Hvor jeg også bare sagde, okay, du kan bare nyde din fri weekend næste uge, fordi du bliver indberettet for det der. Ja. Og Filip Djukic siger jo efter Lyngby-kampen, hvor de spiller uafgjort, og det skal lige siges, jeg har respekt for, at når Fur eller Kuvang eller hvem der er, kommer og stikker en tipslad mikrofon op i ansigtet, så har man høj puls efter en kamp, og der er en masse følelser og sådan noget. Det er i orden. Men Djukic siger jo, jeg føler, vi spiller mod mere end Lyngby. Og det er bare sådan, det er jo ikke til at misforstå. Nej. Det er jo ikke til at misforstå, at han siger, at Jens Må er kommet med det udgangspunkt, der hedder, Hvidovre må ikke vinde. Og jeg må bare sige, som dommer, vi bruger vores liv, sætter vores familier til side, for at stå i Superligaen og altså gøre vores job, for at komme ud i Europa, for at dømme Champions League, whatever. Så jeg bliver så pikeret, når jeg sådan skal høre, at der er korruption blandt danske dommer. Ja, det er trættende. Virkelig trættende. Og det er jo rendyrket frustrationer, der bare blæser ud over det hele. 100%. Men kan vi ikke godt lide frustrationerne en lille smule? Jo, men så lad det gå ud over holdkammerater, ja, eller modstandere, eller et eller andet. Eller sig endnu bedre, som jeg plejer at sige. Sige, det er dårligt dømt. Ja. Det vil man jo gerne sige. Hold kæft, jeg synes, det er dårligt dømt. Der sagde jeg også altid, det er du din fuld ret til at mene. Du skal bare ikke kalde mig korrupt. Det var sådan en lidt ærgerlig bøvs herfra, fordi han står en rigtig fin kamp. Jamen altså, det er godt, vi kan komme ud med frustrationerne her mandag morgen. Dejligt, gutter. Tusind tak for det. Nu skal vi swipe os igennem sidste runde. Og Benjamin, det virker som om, du allerede har gjort dig nogle tanker om, hvad du møder du i dag. At Djukic vil dukke op her. Den info har jeg ligesom ikke... Der har jeg allerede ikke fået. Har du stået og smuglyttet lidt med dig? Der har jeg ikke, men jeg vil sige, jeg har faktisk ikke andre. Nej. Jeg har vildt ikke andre til runden. Okay. Så der kan komme 3 billeder af Djukic. Ellers så udvandrer jeg. Jamen det er altså så fint, fordi vi starter over altså, kan man sige, ned i målet, så lad os se, hvad der gemmer sig. Altså ærligt, er det Jannik Storck? Ja, det er Jannik Storck, bliver det råbt. Ja. Tillykke. Som jo får, kan man sige, Superliga-debut. Det kan også være derfor, vi lige skal finde med det frem. Tillykke med den, altså, han er ved at koste et mål, da han tager en ufarlig bold ud til Camille. For så vidt. Altså, tillykke med debuten. Men så meget har han heller ikke testet, vel? Men altså, kunne det også være, banen den var lidt gal med? Den var lidt havet fra sidste runde. Det er jo også tarvligt, ikke? Jo. Altså, det blev lidt usikkert derinde. Ja. Men Superliga-debut er til Lyngby-målmand her. Ham swiper I altså til venstre? Væk med venstre med ham, ja. Væk med ham. Jamen lad os se, hvad der gemmer sig. Altså, Nico Mandl? Det må jeg også bare sige. Jeg så kampen, og det er ikke fordi, jeg sådan sidder og tænker, at det er sådan helt eminent. Nej, han har ikke den store chance på OB-scoring, men... Det er ikke en stor runde for målmand i det hele taget. Altså, vi har ingen clean sheet indtil videre. Og så er det jo, jeg bare kommer frem til at sige, at vi har en mand, der piller et superstrafspark. En kæmpe redning efter 5 minutter på Gud Jonsen.
Jeg har jo troet med, at hvis ikke han kommer nu, så udvandrer jeg, så det bliver lidt kritisk. Ja, det bliver spændende at se. Jamen altså til venstre med ham, og så får du altså Jonas Løssel fra FC Midtjylland. Men det er jo lidt redningen på Lea, som bringer ham ind på holdet. Er du på vej ud af studiet her? Jeg overvejer lidt, om jeg skal tage mine ting og... Ja, det må vi lige finde ud af. Det kan jo være, at du har nogle kollegaer, der bakker dig op her og tænker, ved du, at den kritik skal der ikke komme af dommer som korrupte, så du kan ikke få lov at få en plads på vores hold her. Det er muligt. Jeg vil så sige, redningen på Lea er rigtig, rigtig fint. Jamen altså, i hvert fald Jonas Løssel bliver altså manden på målet for den her runde, og så rykker vi lidt længere op af banen, gutter, og håber, at det er noget, du tilgodeser lidt mere, Benjamin. Jeg kan godt lide historien. Jean Kleiber, som man siger. Han har mistet lidt farve. Og ja, det skal jeg love for. Trøjen ligner heller ikke. Det er altid godt lige at kigge i sin papir, inden man kigger på billedet. Peter Ankersen, til dem, som er urangsagelige årsager, kun måtte være med på lyd. Jeg kan jo godt lide historien om en vraget, aldrende forsvarsspiller, som bliver sat ind og bare i den grad firmaets mand. Jeg synes ikke, FCK's defensiv i går er så fantastisk. Og lur mig, om han også er en af de tre spillere, der skal stoppe Osorio frembrud, for det sker i hvert fald i højre side. Nu ved du, hvad der gemmer sig bag ved en af de andre lover, skulle jeg til at kalde det. Så spørgsmålet er, om du hellere vil se Sean Kleiber end Peter Ankersen? Det kunne godt hende, at jeg gerne vil se Sean Kleiber i stedet for. Så skal vi se, om han har en gul trøje på, og eventuelt har fået lidt sol. Nej, det var heller ikke ham. Nå? Nå, men altså, vi har blandet kortene lidt anderledes. Ved du hvad? Daniel Høgh. Scorer igen. Målfarlig. Ja. Det har vi ligesom vidst, der han altid været, uanset om han har været i OB eller i Randers, eller hvor han har været. Igen, jeg har Sean Kleiber, som afdribler Tobias Anker en 5-6-8 gange og scorer en fremragende halvflugter. Men scenariet, hvor han ikke kommer, Kleiber? Hvis han ikke kommer nu, så udvandrer jeg. Ja, altså sådan, så er det slut. Ja, det kan også være et træk spørgsmål, vi kører gang, her. Det. Hvis ikke han kommer, så går du. Okay. Ja, men altså, der var han jo. Ja. Hvor er vi heldige. Godt kamp. Super, hvor er det godt. Ja. Rundens næste. Virkelig, virkelig, virkelig. Det må man sige. Jamen altså, hvor godt I jo uhyre enige, gutter. Lad os se, om og det fortsætter. En kandidat til at blive forårets profil i tipsbladet, vil jeg sige. Altså, jeg synes, det er rigtig, rigtig flot forår. Det er ikke mange, en fjerde, det er ikke mange af dem, der har været defensive af det, altså gennem tiderne. Nej. Han har i hvert fald charmet chefredaktøren. Ja, det er godt det udgangspunkt, må man sige. Lad os jo rykke op på midtbanen, og lad os se, hvad der gemmer sig der. I må godt være uenige, det må I love mig jo. Ja. Endelig. Han var god. Han var rigtig god. Serginho laver en fremragende hæleaflevering, så næsten Laudrup finte. Undskyld. Jo. Og også sådan en spiller, man tager på stadion for at se, fordi det er underholdende. Det er ekstraordinært. Det må man sige. Ikke altid. Jeg synes, han svinger sindssygt meget. Det gør han niveau. Også. Men når han rammer den, så er han altså en skøn fodboldspiller. Det er simpelthen Allans kald, om det skal være ham eller ej. Ja, ham tager vi. Ham tager vi. Ja, ej, hvor er det dejligt. Fantastisk. Jeg ved, hvem der var der. Ja, det får I jo simpelthen ikke at vide. Det er jo det gode ved spillet her. Jamen, skal vi en tur i angrebet. Lad os se, hvad der gemmer sig. Kan man tillade sig at have den samme på 3 gange i træk? Se, det er jo også en god historie. Det er nemlig en god historie. Corner, der kommer tilbage, holder en time, og så kan han dårligt rejse sig fra bænken derude, og nu er han jo formentlig småskadet igen. Altså... never ending story. Det er et rigtig godt første kvarter, men, han har. Ja, han spiller faktisk en bedre kamp, end jeg havde troet, han ville kunne gøre på det her tidspunkt. Jeg synes, han er med i meget. Jeg synes, han dominerer med aspekt fuldstændig i luftrummet. Så flot, flot kamp. Ja, jamen, jeg er i virkeligheden enig. Superligaens dyreste fodboldspiller. Ja. Det er også dejligt, at vi begynder at se lidt af hans gode side. Benjamin, han ser ikke ud til at imponere dig så meget. Jo, ja, en dejlig dreng. Jeg kan godt lide ham om god historie, men sådan... Men det er heller ikke, fordi han brænder det helt af, men det er jo netop altså historien om corner. Og nu får han endelig scoret det der mål, ikke? Men er det godt nok? Og hvem ellers? Allan Fuseni for tredje runde i træk. Ja. Det vil også være forudsigeligt. Er der så mange andre, der virkelig brænder banen af? Ja. Ej, sjov på en tid. Så er det jo Sorio, hvis han er en af de andre, så... Det er rigtigt. Kunne han være midtbanemand i stedet for? Ja, det ved jeg jo ikke, hvem der har blandet kortene. Nej. Ved du hvad? Honorable mention til corner. Jeg er for nysgerrig til at se, hvem der er der. Du er for nysgerrig. Jamen, ved du hvad? Vi swiper videre. Nå. Det er jo interessant. Ja, så er Sorio nok ikke med. Det er et frisk bid. Jeg vil sige, jeg synes, det er friskt af Thomas Berg, at han vælger Francolino foran på en hilsen. Der tænkte jeg sådan, der er ikke sådan...
det bliver meget fysisk. Mm. Og er han så god nok til sådan en kamp der, men han tager jo et fuldstændig fantastisk løb til 1-1. Hvor meget jeg ser ham ud over det, det er jo sådan, det er lidt samme historie som corner. Rigtig god enkeltsekvenser. Hvad sker der ud over det? Nej, han forsvinder. Han forsvinder fra kampen. Det er rigtigt. Det var ikke det, jeg havde håbet, ikke? Nej. Nej. Okay. Altså, jamen, det er altså et farligt spil. Tænke. Ja, så skal vi også komme videre. Jeg tror, vi kommer til din hjemmebane nu. Jamen altså, det gjorde vi desværre ikke, Mohamed Sani. Ja, fortjent nok. Ja, for den havde du set komme, min ven. Det er godt at høre. Jamen altså, på den måde fik vi jo selvfølgelig sat rundt den 12 igen denne her uge. Og igen uhyggeligt enige. Det er jo simpelthen dejligt. Så er det ikke så svært. Nej. Det hele. Tak for det, gutter. Så skal vi have uddelt lidt lækre præmier til en heldig seer derude. Og til en af de bedste tidspunkter i programmet, når vi skal dele gaver ud, Benjamin. I denne her uge til Nova Mark, som var den heldige vinder tilbage fra sidste uge. Vi har jo ikke formået at komme afsted på Bold og Brunsviger endnu. Måske at vi kan være heldige i dag. Ingen ved det. Har du lyst til at spænde? Og jeg se, hvad vi skal sende afsted. Og det blev endnu en trøstepræmie. En kop. Direkte afsted. En god kop til Nova Mark. Og tusind tak, fordi I følger med derude og altid gætter med. Husk, at det kan I fortsætte med. Det er lige inde på Tipsbladets Instagram, hvor vi har en masse dejlige konkurrencer. Og så blev det ellers punktummet for programmet her i dag. Gutter, tusind tak for jeres gode selskab. Jeg glæder mig til, at vi gør det igen i næste uge.